Pisse der, mand. Nu gider jeg fandme ikke mere. Det er sidste gang, du driller. For helvede, det er noget pisse det der, mand. Jeg gider det kraftigt ikke igen. Nu stopper du. Aldrig. Stop for det pisse. Kraftigt med hver gang. Nu stopper du. Så skal du fandme komme med herhen. Er du klar?